Hola,
en vibe y dile hasta mí, claro, por América. Thank you.
kan det bedste, ja. Thank you.
ordnar. Det kører sgu egentlig meget godt. Ja, det kører sgu. Der var ikke nogen sådan rigtige problemer. Det var sgu ikke. De sidste 20 var der virkelig rigtige problemer. Og man var selv næsten lidt tempo. Det var sådan lidt shaky. Men det var først de sidste 20. Kraft det er med for at ringe. Du har ikke været fan, du er ikke træning. Eller er du kold?